Så er det blevet morgen igen. Endnu en dag i livet er startet. Og det er, hvad hedder det, mandag. Vi tager ikke vuggestue i dag. Fordi at det gider vi ikke. Vi vil hellere pjek og hygge. Jeg tænker, vi tager os med min far senere, tænker jeg. Ja? Skal vi lege? Ja. Med Lego? Ja, Lego. Jeg tror, vi... Jeg vender tilbage om lidt. Freja, hun har lige spist morgenmad, så skal jeg lige have noget nu. Ja, sulten. Nej, mamma. Okay, der er sket nogle ændringer. Jeg kan ikke mærke, at min fod den sover. Der er sket nogle ændringer. Jeg er blevet ringet op, om jeg vil i Godmorgen Danmark i morgen. Tidligt selvfølgelig, når det er godmorgen, ikke også? Ja, så jeg skal i Godmorgen Danmark i morgen, og det betyder så, at jeg kan ikke følge Freja i vuggestue. Når hun skal i vuggestue, der skal jeg på samme tidspunkt være inde i et studie i København, så det er ikke muligt. Så Freja, hun skal hjem til sin mor i aften nu, efter vi har spist aftensmad og sådan noget. Så ja, og vejret det har ikke været til, at vi kunne komme ud. Så det er planen nu. Så tager jeg pakker af min sæk, og så sover jeg op med Mathias og dem, så jeg morgen tidlig kan tage afsted til København. Så jeg ikke skal til at ud i bussen og sove i morgen tidligere. Du skriger! Du skriger dig! Ja, det bliver spændende! Husk at følge med! Jeg kan ikke engang sige, at I skal se med, fordi når I ser den her vlog, når den kommer op, så har det blevet sendt. Ja, så vi ses lige om lidt igen. Ikke og en ski, Freja. Der var den nu. Lad os komme ind igen, inden det bliver for koldt. Kæft, det bliver tidlig mørkt, mand. Jeg har lige skiftet briller. Kan lidt mærkeligt, at dem er på lige pludselig. Men skidt med det. Vi skal lige ned med skraldet, og så skal vi spise aftensmad. Og så skal vi hjem med Freja til hendes mor. Ja, det er planen lige nu. Derefter skal jeg op til Mathias, og så sover jeg der til i morgen. Så jeg er klar til at tage til København, står vi morgen tidlig. Men lad os lige få smidt skraldet ud fast. Sådan. Ud med skrald. Kæft, jeg er god, mand. Nu skal vi ind og spise aftensmad. Og så tales vi vel lige om lidt igen. Så har vi fået Freja afleveret. Og jeg er på vej op til Mathias, så jeg er lige blevet sat af lidt længere ind i byen, så jeg lige har en chance for at komme derop. Hun skulle gå, jeg er så hjertet træt, klokken den er kun 7. Og jeg er så fucking træt, men lad os komme op til dem. Forresten så skal jeg op klokken, hvad var det? Klokken 5.30, for at kunne nå toget til København og sådan noget, så jeg skal tidligt op. Vi skal ned og have noget mad nu. Jeg skal have noget mad nu. Noget Tony's. Så... Lad os komme afsted. Og så havde de sgu ikke, de havde ikke flere befri tone, mand. Vi skal fandme ind og gode af i stedet for, men når vi ikke kunne få det andet. Tak, tak. Rigtig god aften. Klokken er 11 nu. Vi har fået spist og det hele, og jeg skal nu redigere, så jeg vil egentlig bare lige slutte vloggen her for i dag. Og så sige tak, fordi I så med. Vi skal sindssygt tidligt op, som jeg sagde før, klokken 5 eller 5:30. Jeg tror, jeg sætter mit vækkeur til, så... Det er tidligt. Jeg skal få redigeret den. Vi ses i morgen. Hej hej. Tak fordi I så med.